Hej og velkommen til Hans Tavsensgade. Vi har fået en dejlig lejlighed til salg, som vi vil vise jer lidt nærmere. Du får en super indflytningsklar lejlighed lige midt på Hans Tavsensgade på en af byens bedste beliggenheder. Så kom med op og se nærmere. Der bor i den her skønne indflytningsklare lejlighed med nyt køkken, nye vinduer, stuk og roset, højt til loftet, så ring til os 63 16 01 01, tast 2, vi glæder os til at høre fra jer.